Vi skal finde rumfanget i en kasse, og der kan man tage en kasse som den her. Jeg tegner lige et lille tredimensionelt billede, og vi skal have nogle mål, og det kunne være det ene mål, det er 5 meter her, og i højden er den måske 4 meter, og så har vi en dybde, der kan være 3 meter. Og det er jo sådan set de mål, man nu skal gange sammen. Det var altså den her. Vi kan lige tage den i rød. Der har vi her. Og vi har de 4 meter, som er højden. Der har vi her. Og en pæn grøn farve. Her. Når man så skal, der er mange, der nok bare skriver højde, gange, bredde, gange, længde. Altså højden på de 4 meter, gange bredden på de 5 meter, gange 3 meter i længden. Eller, det er jo sådan set ligegyldigt, hvordan I vælger at bytte rundt på tallene, for når man ganger tal sammen, så vil det give det samme, når man bare ganger. Og det er jo sådan set det, vi gør, når vi finder rumfanget. Så om jeg skriver 3 gange 4 gange 5, eller om jeg skriver 4 gange 3 gange 5, eller 5 gange 4 gange 3, så giver det det samme. Men lad os bare gå ud fra det, jeg sagde til start med. Højden på de 4 meter gange bredden på de 5 meter gange de 3 meter i længden. Og det er jo 3 gange 4, det giver 20. Og så har vi 20 gange 3, og det giver 60. Så vi har faktisk 60, og det er jo meter, vi regner. Og vi har 1m her, 2m, 3m. Så m i tredje, altså kubikmeter. Så med den kasse, vi har her, 3 gange 4 gange 5 meter. Undskyld, 4 gange 5 gange 3 meter, giver det samme stadigvæk. Har vi 60 kubikmeter. Og det er så, man render rumfanget ud i en kasse. Og det er jo den ene side gange den anden side gange 60.